Du lytter til investeringspodcasten Sommer Specials. I tre afsnit sætter vi fokus på skabelse af aktionærværdi, når jeg har besøg af topchefen fra ISS, Jakob Andersen, fra Ambu, Britt Melby Jensen, og topchefen i DSV, Jens Bjørn Andersen. Velkommen til afsnit 181 af investeringspodcasten. Vi er godt i gang med serien omkring, hvordan selskaber skaber aktionærværdi. I afsnit 179 havde vi besøg af CEO Jakob Råb Andersen fra ISS. I afsnit 180 der fik vi lejlighed til at høre noget fra øh, Ambus CEO Britt Melby Jensen. Og i dag, afsnit 181, jamen, der har jeg fornøjelsen af at sige velkommen til dig, Jens Bjørn Andersen, CEO for DSV. Mange tak for det. Jeg tror, at for langt de fleste, som beskæftiger sig med investering, så er DSVD en kendt størrelse. Så det er ikke det, jeg vil bede dig om at præsentere en lille smule på. Men kunne du ikke, inden vi nu kommer rigtig godt i gang med at se, hvordan I forsøger at skabe værdi hos investorerne, bare lige fortælle en lille smule om dig selv? Jo, det kan jeg godt, og tak for invitationen. Øhm jeg har været i den her industri hele mit liv, og det tror jeg er en fordel. Jeg startede i et selskab, der blev købt af DSV, der hed Samsung Transport, da jeg var 22 år som speditørelev, og arbejdede mig stille og roligt op igennem systemet. Vi blev købt i 1997 af DSV, og jeg har haft forskellige roller i selskabet. Arbejdet 6 år i Norge, arbejdet 6 år i UK. Og så har jeg været så privilegeret at være CEO i selskabet de sidste 15 år. Og som lille kuriosum kan jeg sige, at jeg startede som CEO i 2008, to uger før kollapset af Lehman Brothers, så jeg blev kastet ud på dybt vand nærmest fra dag 1. Så det må sige omkring 1. september 2008. Netop. Inden vi nu går i gang med det, som jeg har her som et manus, så kunne jeg godt tænke mig at bare holde en lille smule fast i det, du siger der. Det lyder, Jens, som en grundpræmis, at når man skal vide, hvordan man skaber værdi i DSV, så er man simpelthen nødt til at vide rigtig meget om de forretningsbetingelser, der er rundt om, som du siger, fra Samsung Transport til toppen, men også alt det, som man, undskyld mig udtryk, kører rundt med indimellem. Vi siger gerne, at hvis man skal være leder i DSV og have en karriere, så skal man gerne vide, hvor lang en 40 container er. Det er i hvert fald ikke en ulempe. Så de fleste af de ledere, vi har rent operationelt i hvert fald, de har en baggrund fra industrien. Så er det klart, at i takt med, at virksomheden er blevet større. Så har vi også tilknyttet en hel masse andre ressourcer til os, måske lidt mere højt uddannede medarbejdere, som der kommer med nogle andre kompetencer end dem, som de mere driftsmæssigt stærke ledere har. Og kombinationen af den gode, gamle, entreprenørdrevede kultur og sådan en lidt mere struktureret hvad hedder det, tilgang, som nogle af de nye unge ledere, der har, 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 haft en stor indvirkning på, på det, vi har formået at skabe de sidste mange år, synes jeg. Er det det samme, Jens, at være CEO i DSV i 2023, som det, hvis du kan huske det tilbage og lige skralde Lehman Brothers plus minus, og så det, der skete de følgende 3 til seks måneder. Er det det samme DSV korrigeret for størrelse, som du ser i dag. Nogle af de helt grundlæggende principper er jo de samme, men virksomheden, som du siger, har udviklet sig markant siden 2008. Så de grundlæggende ledelsesprincipper om, og det er jo det, den her podcast, podcast handler om, at skabe nærværdi, er jo de samme. Men virksomheden er blevet større, kompleksiteten er blevet større, det stakeholder management, som vi hele tiden skal lave, er blevet større, kravene fra forskellige mennesker, der betragter DSV udefra, er blevet større. Så det er både det samme, men det er også, føler jeg, markant anderledes, men også meget sjovt. Men fokus er det samme. Jeres disciplinering er det samme. Så det kan godt være, der er kommet mere kompleksitet. Den er blevet større. Der er vidt for og til, til vand og i luften og alle de der ting der. Men fokus, Jens, det er vel det samme? Fokus er det samme. Vi er en meget performance virksomhed. Vi går øh, i bund og grund på arbejde hver morgen for at skabe noget værdi til vores aktionærer. Det har vi gjort, øh, også før min tid som CEO, det har altid været det, der har drevet os. Vi har altid været optaget af at sætte os selv nogle øh, ambitiøse mål også, og så gøre stort set alt, hvad vi kan for at opnå de mål. Hvad det så skaber værdi til aktionærerne, hvad aktiekurs skal være osv., det har vi sådan set ikke nogen mening om, det er der nogle andre, øh, der må vurdere, men at skabe kontinuerlig fremdrift, også i den her industri, vi er i, der er utrolig fragmenteret, det har altid betydet rigtig, rigtig meget for os. Har du, hvor ofte kigger du på aktiekursen? Jamen, det gør jeg adskillige gange øh, hver dag. Æh, det betyder ikke, at, øh, at vi er som så øh, kortsigtet i vores fokus. Det nytter simpelthen ikke noget. Jeg har oplevet, at vores aktiekurs i min tid har været alt fra øh, kurs øh, 36, Æh, kan jeg huske i foråret 2009, betød at vi havde en, øh, en market cap på 7 milliarder kroner til jeg tror, at vores all-time high har været knap 1.700, der betyder, at vi havde en market cap på over 300 milliarder kroner. Så jeg har ligesom prøvet lidt af, af i hver spektre, og ved ligesom, at det er det lange, seje træk, der betyder noget. Men vi har omkring 2.000 medarbejdere, der tager del i vores aktieoptionsprogram, så aktiebaseret vederlæggelse er noget, vi tror rigtig meget på, så vi ligesom får aktionærernes, øvrige aktionærs interesser med vores medarbejdere, og det gælder også for den øverste ledelse af mig selv, inklusiv i DSV. Det er jo faktisk et overflødet spørgsmål, er jeg nødt til at sige, men jeg prøver alligevel. Så ledelsesgruppen, det er jo ikke kun noget med, at ledelsesgruppen, de kigger på aktiekursen, de gør også mere end det, de holder også øje med den, de holder øje med det, som aktiekursen set igennem investorenes øjne vil have et udtryk for, for også sammen med Vækst og profitabilitet og investeret kapital og alle de her ting. Også for at indsamle inspiration fra investorerne. Er det ikke korrekt? Jo, det i allerhøjeste grad. Altså, vi har. Når vi holder kvartalsvis øh, præstationer for investorerne, der kan vi jo registrere, at der er et meget stort antal også interne DSV-medarbejdere, der lytter med. Og det er jeg jo glad for, fordi så forstår også vores ledelse og medarbejdere i DSV, hvad der er vigtigt for de analytikere. Vi har jo over 20 banker, der dækker vores aktie, og, øh, og også nogle af de store investorer stiller også spørgsmål. Så, så det er jo fint, at, at der er den her ligesom alignment på tværs af både de, de eksterne investorer, men også selvfølgelig de ledere, som der skal drive uh, ultimativt uh, værdi frem til, uh, til vores aktionærer. Hvis vi starter helt ved scratch, aktionærværdi, shareholder value. Hvis jeg spørger dig, Jens, hvad er shareholder value for dig? Jamen det, det kan jeg svare på, og det kan jeg tale om i en hel podcast uh, i sig selv. Det, at det her svar kunne blive meget, meget langt. Men det første jeg vil sige, at det har jeg været lidt inde på, det er derfor, vi går på arbejde i DSV. Vi går Nu er vi blevet verdens tredje største logistikselskab. Det er vi glade for, og det er vi stolt over. Men det kan sådan set være lige meget, hvis vi ikke har skabt noget værdi til vores aktionærer, dem der ejer DSV. Det er ikke sådan noget, vi er besat af i sig selv. Det kan så drive shareholder value, men det må ligesom være det ultimative i en eller anden form for pyramide så må det være det, der er i toppen. Så er det klart, at der ligger mange andre ting i bunden af den pyramide, der, der ultimativt skal være med til at skabe øh, værdi til aktionærerne. Men jeg har jo altid sagt, det er let at gå på arbejde og drive en virksomhed, hvis man ikke skal skabe noget værdi. Hvis det bare gælder om at vokse, og ens omsætning skal vokse, og man skal øh, blære sig i øh, VL-gruppen med, hvor mange medarbejdere man har ansvaret for osv. Det er jo ligegyldigt. Det er jo værdien, det er jo den, der ligesom giver dig retten til at eksistere og også til at gøre nogle af de ting, som vi har gjort i DSV med at kunne lave opkøb og Så, videre. så shareholder value, det synes jeg er utrolig vigtigt. Det er derfor, at vi også er fuldstændig transparente omkring, hvad vi skaber og får rapporteret det på den rigtige mulige eller den korrekte måde over for vores aktionærer, som man hele tiden kan ske at ja, se, om, om, vi gør det godt eller, eller, ikke gør det godt. Så hvis du skal prøve at tage lytteren lidt ind på de helt konkrete ting, de helt konkrete størrelser, som I måler på, så nogle operationelle ting, som I måler på, hvad er det så, I måler på, ud over jeres fornemmelse for, om I skaber den værdi hver eneste dag, med al den erfaring og agilitet, der er i organisationen, så nogle konkrete ting, som, I egentlig, som du kan fremdrage, og som måske kan være inspiration til alle dem, som enten er glade DSV-aktionærer, eller overvejer at blive det? Ja, altså det ultimative mål på, om vi skaber shareholder value, det er jo selvfølgelig over en årrække, også en lang årrække, om vores aktiekurs stiger. Sådan er det jo. Men det er der jo mange ting, der kan påvirke selvfølgelig. Der er også nogle ting, og det har jeg også lært igennem min karriere, der kan påvirke det, som vi ikke selv har over. Og det kan man godt føle er lidt uretfærdigt nogle gange, hvis resultatet, det vi skaber, og vi, vi øh, opfylder de krav øh, og de målsætninger, som vi selv har, og man så måske ikke får helt den hvad skal man sige support eller det ikke får den påvirkning på aktiekursen fordi at der måske er nogle andre usikkerheder i verden geopolitisk, eller eller det kan være andet men altså internt så arbejder vi jo meget med at vi vi sætter os selv nogle mål når året starter det er et godt gammeldags klassisk budget som der er forankret fuldstændig ned i organisationen og det er ligesom et indtjeningsbudget. se, hvor mange penge skal den enkelte enhed, og det er helt ned til en eksport i Los Angeles der laver søfrak til Skandinavien eller luftfragt fra New Zealand til Peru, og det skal forankre så langt ned i organisationen. Så prøver vi jo hele tiden at se, hvad skaber vi af resultat og hvad kapital sætter vi ligesom ind, så hvad får vi tilbage på den kapital vi sætter ind? så er vi jo en industri, der øh, øh, genererer rigtig meget cash. Og det er jo øh, det, der er mange, der synes er spændende ved ikke kun DSV, men andre logistikvirksomheder også, at vi kan det, vi kalder, vi kan konvertere 100 af vores øh, resultat til kontanter hver år. Og de kontanter skal ikke ligge i, øh, i kassen i DSV, de skal ud og arbejde helst det er vores kapitalallokeringspolitik, helst via opkøb, hvis det ikke er muligt, så via nogle meget store aktie tilbagekøb. Sidste år formåede vi at købe næsten 9% af DSV tilbage med penge, vi selv havde tjent, og de aktier forsvinder, for dem eliminerer vi, når året er gået. Så det er jo nogle af de. den Afkast på den investerede kapital er selvfølgelig også noget, der er utrolig vigtigt. Og så arbejder vi også, det kan især vores amerikanske investorer, vi har lidt over 40% nu af vores investorbase, som der er øh, fra Nordamerika. Øh, de taler utrolig meget om vores earnings per share, altså vores indtjening per aktie, og det er jo der, hvor selvfølgelig også aktie, øh, hvad hedder tilbagekøbende kommer ind. I afsnit 179 så havde jeg besøg af Jakob Rup som jo bad mig om at Overgive dig en hilsen, fordi jeg sagde, at jeg var så heldig, at du også sammen med Britt Melby i afsnit 180 havde givet tilsavn om at komme ind. Og det er jo ikke sjældent, at jeg hører, at når det er sådan, at vi skal måle os op på nogle af dem, uanset om vi er i en helt anden branche og en helt anden gænge end DSV, så må det vel være sådan, at det får dig til at smile en lille smule og tænke på, at det har egentlig været. Rigtig meget er slidet værd, når det er sådan, i både skaber fantastiske resultater, men også at I bliver berømmet for det, I gør. Ja, vi er, og det er jeg også som person. Jeg er ydmyg, og jeg ved også godt, at den, den kredit, vi har på markederne, og, og, og den respekt, hvis man kan sige det det, som, som nogen måske har om, omkring DSV den er kun øh, til låns på en eller anden måde den var kun så langt som indtil at vi også sætter en fod øh, forkert som vi jo nok kommer til at gøre en eller anden dag og håber det bliver langt ude i, i fremtiden men øh, vi kan jo heller ikke forvente at vi vil bare have en øh, hvad hedder det ubrudt øh, rejse øh, kun med succes men det der noget vi er stolte af vi er jo også glade det er jo ofte at jeg er i nogle øh, sammenhæng hvor jeg møder det er faktisk noget af det der rører mig mest jeg synes, selvfølgelig bliver jeg også glad, hvis en eller anden kapitalist på Wall Street, han kan købe nogle flere Ferrari og så videre. Det er jo en del af gamet. Men hvis jeg taler med investeringsforeninger, der repræsenterer folkeskolelærer i Kalifornien, og der siger, at pludselig kan de gå på pension et år tidligere, på grund af, at vi har skabt et godt resultat, eller... Også private investorer i Danmark, der siger, at deres liv, som jeg faktisk har mødt mange, der har, taget, har, har, har fortalt mig, der ligesom har forandret sig øh, i en positiv retning, fordi de har investeret i DSV. Det gør, man, det gør selvfølgelig mig og den øvrige ledelse i DSV utrolig glade og også lidt stolte, når vi hører det. Hvis vi kigger sådan 10 år tilbage, nogenlunde omkring det tidspunkt, hvor jeg kom til Nordnet, der var det faktisk sådan, at en af de der indtrækkere, som vi havde for at få nogen til at flytte nogle penge til Nordnet, det var faktisk, at vi gav nogle DSV-aktier væk. Det må jo stort set være noget, der repræsenterer deres egen vægt i guld i dag. Når jeg kigger på DSV, så er noget af det, som slår mig, det må være, at det der med skabelse af værdi, det der disciplinering, det må jo være centralt forankret, ikke kun på dem, som sidder i ledelse, men det må også være niveauet under, men der må også være en fantastisk, et fantastisk samspil med bestyrelse og med den kultur, der er i virksomheden. Og jeg tror faktisk ikke, at jeg sådan umiddelbart kan komme i tanker om et bedre samspil aktuelt i Danmark. Så det er jo, fordi alle tandhjulene kører på det samme tidspunkt, er det ikke det? Vi har et fantastisk samarbejde med vores bestyrelse. De er med til at bakke op om nogle af de også spektakulære hvad hedder det, virksomhedsovertagelser, vi har lavet. Vi har købt tre virksomheder de sidste seks år til en værdi for over 10 milliarder dollars. Det er klart, der skal bestyrelsen jo have tillid til, at det vi præsenterer til dem er rigtigt, og have dyb indsigt selvfølgelig i de business cases, som der ligger. Og det er ikke sådan, at det er fordi, vi bliver, øh, hvad hedder det, øh, at, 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 at medarbejderne, som jeg siger, har aktieoptioner. Det er selvfølgelig en vigtig del, og det betyder faktisk, at vi betaler, jeg tror i forhold til mange af vores andre konkurrenter, en markant lavere andel af kontantbonus til vores medarbejdere, fordi det er aktiebaseret vedlæggelse. Men det er simpelthen... Den performancekultur, vi har, vi går simpelthen bare arbejde, fordi vi synes, det er sjovt. Vi prøver at skabe noget værdi. Selvfølgelig også prøver vi at skabe et fantastisk produkt til vores kunder. Vi er jo en serviceindustri, så hvis vi ikke gør det, så kan vi heller ikke skabe aktionær værdi. Så det er ikke kun fordi, vi skal tjene nogle penge. Men det er jo ligesom, jeg siger altid, spiller ikke golf selv, men jeg kunne forestille mig, hvis man var dygtig golfspiller, så ville man jo hellere have et lavt handicap, end et højt uh, handicap, eller hvis du er løsfisker, du må hellere fange en stor laks, end en lille laks, og det er jo lidt det samme, uh, den der performance-drevet kultur, den betyder rigtig meget for os, vi sætter os nogle mål, og så udløser det jo, og det gør det også stadig for mig, sådan enorme mængder af endofiner, mm. når man ligesom formå at, og nå de resultater, og, og, sådan har alle vores medarbejdere det, og det er, det er en del af vores kultur, og det synes vi er rigtig sjovt. Det er meget svært at ikke at blive smittet af jeres vilje til at vende det, må jeg sige. Øh, over, over, årene, der har jeg noget af det, som jeg i hvert fald har bidt mærke i, det er, at hvis, hvis man kigger ind for M og A, så er det sådan, at litteraturen siger, at for hver gang, der bliver købt 100 virksomheder, jamen, så er de 80 af de skaber ikke den værdi, som de skulle på tegnebrættet. Det kan være, at der er nogen, der får gummiben, det er nogen, der har lavet nogle kalkulationer, som ikke det kan være nogen, der har haft nogle andre ambitioner. Men når jeg kigger på jer, så er der ikke mange af de opkøb, I har lavet, som ikke et til to år efter, I har lavet dem, genererer den samme indtægtsstrøm for den virksomhed, som jeg allerede har. Så jeg har jo ligesom sagt det der, så længe der er masser af talentløse mennesker rundt omkring, eller folk, der ikke er disciplineret nok, så er der faktisk opkøbsmål, som I kan ændre på. Men er det, Jens, basically fordi at andre ikke opererer ud fra den her dis disciplinerede tilgang til at drive en virksomhed, at de har mulighed for at gøre det som andre ikke kan. Når jeg når tilbage på de som jeg nævnte før sidste tre opkøb vi har lavet virksomhed i USA og i Schweiz og i Kuwait, så har det var ligesom været tre forskellige karakteristika der har drevet at de selskaber er kommet til salg, men altså hvis der er en sådan underliggende øh, sandhed, så er det jo at deres resultater ikke har været særlig gode og at øh, driften har været dårlig. Det kan der have været forskellige årsager til. Øh, er meget med IT at gøre, meget med øh, for høj omkostningsbase, meget omkring øh, unødvendig, jeg kalder det byråkrati, der bliver bygget op ind i virksomhederne inden en effektiv øh, organisation. Og det har så lidt til, at vi har haft mulighed for at købe de her selskaber, og så er der stadigvæk, det er den ultimative måde for os at skabe værdi til vores aktionærer, det er faktisk at bruge de penge, vi selv tjener til at købe nogle af vores konkurrenter. Det lyder lidt hårdt, og det kan også godt være rundt omkring i verden, at vi har fået lidt af et, et ry, som værende nogle hårde hunde, nogle vikinger, der kommer ned og prøver at købe andre selskaber, men vi har altid skabt mere værdi, vi har skabt flere jobs, end vi har fjernet, fordi der bliver også nogle synergier, og det er desværre nogle gange nogle medarbejdere, der forlader virksomheden initielt. Men vi tror stadig på, at vi kan købe virksomheder, lægge dem sammen med os, og som du siger, når integrationen så er færdig, så kan det samlagte selskab have den samme indtjeningsmargin, som vi havde, før vi købte pågældende selskab, efter at vi ofte bliver udvandet en lidt smule, fordi vi køber virksomheder, der har en lavere indtjeningsmarked end vores egen. Når det er sådan, at I identificerer nogen, som I gerne vil købe, er det så en kombination af noget, I godt kunne tænke jer, et sted, hvor det kan tilføre værdi, fordi I kan producere en ydelse, I mangler, I plejer at købe ude i byen, I kan producere den billigere, I kan integrere den, eller er det sådan en kombination af mange ting, og måske også en lille smule, nu har I gjort det så mange gange, så hvis vi skal gøre det gang nummer 81, så lykkes det nok også, for vi har den samme opskrift. Vi skal være utrolig ydmyge, og vi kan ikke tro, at fordi en inspiration eller et opkøb har været en succes, at det næste så gør det automatisk. Så det er jo en kombination af en række virksomheder, velidentificerede virksomheder, som vi gerne vil opkøbe, og så også en grad af opportunisme. Der er jo nogle gange, hvor pludselig så ringer din telefon, eller du får en e-mail, og så er det en investment banker et eller andet sted fra i verden, der har fået et mandat, en virksomhed, han må sælge, og så er vores telefonnummer heldigvis højt på listen, og det betyder, at det også er meget sjældent, hvis aldrig i hvert fald, vil jeg næsten sige, opkøbsmuligheder, der går vores næse forbi. Så det er ligesom noget af det, men det er vigtigt for os at understrege, at vi bliver nødt til stadigvæk at være ydmyg og, og ikke øh, pludselig tro, at vi kan klare hele verden, fordi der er forskellige karakteristika hver gang, vi, øh, vi laver opkøb. Så det lyder næsten ligesom Legacy efter øh, Leif Thulberg og Kurt Larsen. Den lever absolut i bedste velgående. Ja, det gør den under alle omstændigheder. Vi har kæmpe respekt både for Live, som der var med til at etablere virksomheden, og Kurt, som der drev virksomheden frem og var en del af nogle af de første, måske mest spektakulære opkøb, vi lavede, da vi jo købte virksomheder for knap 25 år siden, der var både fire og fem gange større end os selv. Så det var ligesom det, der lagde grunden til den hvad skal man sige, rejse, vi har været på. Og det har jo betydet, at den kultur, sammenlagt med selvfølgelig en anden måde at drive virksomheden på, for det er også et vigtigt point at, at, at komme ind på, at vi kan ikke drive virksomheden i dag, som Kurt og Leif drev virksomheden på, da den var markant mindre, end den er nu. Kompleksiteten er blevet større. Men jeg tror, jeg tror på, at alt her i livet er en balance mellem to yderpunkter, og hvis det ene yderpunkt er DSV, 10 lastbilschauffører, der gik sammen og øh, brugt snusfornuft og mavefornemmelse, og, øh, og drevet virksomheden frem på den måde i 1976, og det andet er øh, en fuldstændig centralistisk øh, styring, øh, så tror jeg på, at den kombination og den balance mellem to yderpunkter, øh, det er det, vi har formået i DSV, og det har været en del af den øh, rejse, vi har været på. Hvis man kigger på de muligheder, som DSV har, når det er sådan, at I skal købe nogle, så er I jo i en situation, som stort set ingen andre er. Det er ikke helt rigtigt. Men I er jo i en situation, hvor I både har den historiske erfaring med at integrere, I kan identificere, men når I nu skal ud og kapital fremskaffe, jamen så kan I jo sådan set, dem der egentlig skal sælge noget, jamen I er jo meget ofte i den situation, at de siger, jamen vi skal da sådan set slet ikke have kontanter. Vi skal have noget, der er meget bedre. Vi skal nemlig have en ejerandel i at dem, der køber den virksomhed, hvor vi kun driver 1-1,5% i EBIT-marken, der vil vi gerne være med på den rejse, der hedder, at vi vil gerne være med til at op mod 5% i EBIT-marken, eller plus minus, hvor I nu ligger. Og det må jo være en fuldstændig drømmesituation, når det er sådan, at I har en af verdens bedste valutaer. Ja, det er helt rigtigt en hård valuta, vi kan betale med. Vi vil gerne beskytte værdien til vores eksisterende øh, aktionærer. Så vores øh, foretrukne måde at finansiere et opkøb er øh, næsten altid kontanter. Øh, så vi ikke udvander vores øh, eksisterende aktionærer med at trykke en hel masse andre aktier. Så er det rigtigt, så er der nogle gange øh, et punkt, man kommer til en forhandling, hvor det ligesom ikke er til debat. Enten så betaler vi med øh, aktier, eller også så bliver der ikke nogen handel. Så det der med nogle gange nogle diskussioner, vi har, hvorfor betaler de ikke med kontanter, så, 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 det gjorde vi ikke, fordi det kunne vi simpelthen ikke. Det var ikke en mulighed. Det er omvendt også, en, en skrøbelig valuta. Uh, og det er jo noget af den der troværdighed, som der betyder utrolig meget for os i ledelsen i DSV, at den skal vi bevare. Vi skal simpelthen bare gøre det, vi siger. Vi skal levere uh, de resultater, vi siger, og vi skal helst ikke ud i uh, uh, alle mulige anden gymnastik, fordi der er det jo sådan, at hvis man fejler en gang, jamen så mister man al troværdighed, og så kan man nok ikke rejse den kapital uh, næste gang. Men uh, vi har øh, vi har betalt med med aktier i hvert fald de sidste to større opkøb og fået to ankerinvestorer ind i DSV og, øh, og de har øh, lad mig sige det på den måde de er begge to øh, i dag øh, meget meget glade DSV øh, aktionærer. Så det leder mig hen til at ligesom at sige Jens, at man skal jo, man skal sige det man gør og det man gør det skal man så også sige. Altså, man skal stole på de her ting. Og for mig, det handler det jo sådan set om at holde sig så agil og holde sig så klar, også selvom man står ude på sidelinjen og klar til at blive skiftet ind. Så jeg forstår faktisk ikke, hvorfor der er så mange virksomheder, som ikke forstår, at den dag, hvor man så skal skiftes ind, den dag, hvor man så har muligheden for, eller lejligheden til, eller gerne vil købe en virksomhed, er, at man ikke sørger for at få maksimeret værdien af sine aktier ved at igen og igen og igen og igen og igen, igen levere det, hvor troværdigheden spiller en meget stor rolle for så vidt angår den multipel, man handles på. Jeg synes jo, det er en mangelvare. Hvad tænker du? Ja, det er måske at trække det lidt øh, groft op og for mig til at sige det. Som jeg har sagt mange gange, så er vi ydmyge, og øh, jeg siger altid, der er jo, øh, det er jo spændende. Ofte andre virksomheder, også i Danmark, der beder mig om at komme og fortælle om øh, M&A, og hvad er vores formel, og hvad har vi gjort, osv. Der starter jeg altid mit indlæg med at sige, fordi noget har været en succes i DSV, behøver det ikke at være i det pågældende selskab. Det kan være nogle andre dynamikker, der gør sig gældende i nogle andre industrier. Men nu skal jeg fortælle, hvad vi gør i hvert fald. Og der er der måske nogle sådan helt grundlæggende principper, der er vigtige. Og det er jo også at være villig til, og det er måske noget af det, som du sagde, vi har lært fra dem, der var før mig og før os også. Og det er at være villig også til at træffe de, de lidt hårde beslutninger, og så også gøre det hurtigt. Og fordi hvis man bliver paralyseret i en integration, og det skal være færre og retfærdigt, og man skal tage højde for alle, og man skal ringe til ti konsulenter, der skal give dig et råd, og de skal lave nogle rapporter, der er færdige om 6 måneder, så har man mistet meget af den værdi, måske, der ligger i selskabet. De dygtige medarbejdere kan ikke lide usikkerheden, der, skaber sig, der bliver skabt en eller anden negativ stemning i virksomheden, og måske forlader nogle af de store kunder virksomheden. Så ja, det er nogle af de principper. Så skal man selvfølgelig heller ikke glemme, at vi har formået, over de sidste 10-15 år og skabe en fantastisk digital platform, der gør, at vi skal, som vi udfordrer os selv hele tiden, vi skal være i stand til at nærmest fordoble den volumen af gods, som vi transporterer for vores kunder, hvis der skulle opstå et interessant opkøb. Og det er måske også der, at nogle af vores konkurrenter har fejlet lidt, at de har ikke haft orden i penalhuset, når det gælder det IT-mæssige. 30 minutter, de går rigtig, rigtig hurtigt, når jeg er været i selskab med dig, CEO hos DSV, Jens Bjørn Andersen, omkring skabelsen af værdien og op føre sig disciplineret, hele tiden sørge for at være ydmyg over for de muligheder, der kommer, men aldrig hvile på laverbærne og aldrig regne med, at den succes, man har skabt i dag, den bare per definition kan kopieres til i morgen. Tak fordi du kom. Og tak, fordi du var med i afsnit 181 af Investeringspodcasten, det tredje af tre sommerspecials, hvor jeg i 179'erne havde Jakob Andersen fra ISS, 180, Britt Melby Jensen fra Ambu, og 181 her med dig, Jens Bjørn Andersen hos DSV. Og jeg er ret sikker på, at de fleste, der lytter til det her, de er blevet bekræftet i, at DSV har i hvert fald historisk haft en god formel til, Hvordan man får de bedste muligheder for at skabe øh, aktionærværdi. Om det også øh, bliver ved med at være sådan i fremtiden, det er der jo ikke nogen garantier for. Mange tak. Tak for investeringen.